Den næste sang, den ved jeg, I synger med på. Scenen er sat. Her er mit tøjstativ, og her er mine klemmer. Musikken spiller op. Det gode humør er smittende, og som altid er der mange gode sange, man kan synge med på. Striserne kom, før vi ventede den midt om nat. Vibeke Kølhoby. Hvis jeg fik lov at vælge, hvor i verden jeg vil bo, så blev det Island rykket lige over Langebro. Christian Rusbjerg. I den lune sommernat. Hilde Haik, der er alene i byen. Luften fylder sig. Carlsen og Søren Sepper indtager scenen sammen med Claus og Søvans. Og med det samme blev jeg vildt forelsket i dig, min Angelina. Det er nemlig tid til Syng med og tip et hit her på DK4 anden pinsedag. Programmet præsenteres i samarbejde med Dansk Kørecenter. Lyt til livet, hele livet.